Glastool er et koncept, vi har udviklet, hvor vi indsamler glas fra udtjente vinduer og smelter det om til nyt glasolisolering hos Isover i Vamdrup. Fordelen er, at vi sådan helt lavpraktisk sparer miljøet for 210 kg CO2 for hver gang vi gensmelter et tons, og vi sikrer, at glasset ikke ender på deponi eller bliver downcyclet i en anden form. Processen starter med, at håndværkerne udtager vinduet, transporterer dem ned i gården og sætter dem på de paller, hvor de modtager de nye vinduer på. Når der er indsamlet en vis mængde, så transporteres glasset til et ressourceaffaldscenter i Fredericia, hvor glasset knuses ud. Og alle de forskellige fraktioner omkring glasset, stål, træ, plastik, bliver udsorteret i henhold til gældende lovgivning. Når glasset er knust ud hos ressourceaffaldscenteret i Fredericia, så kommer det til Isover i Vamdrup, hvor det lige gennemgår en ekstra knusning. Man kan også kalde det for en fin knusning. Derefter bliver det blandet med øvrige råvarer og transporteret ind i vores smelteovn. Efter smelteovnen så spinder vi ulden gennem vores fibreringsanlæg. Når processen i smelteovnen er passeret, så går produktet videre til vores hærdeovn. Efter hærdeovnen så bliver produkterne tildannet i ruller og formstykker, bliver stablet på paller og er klar til at blive sendt ud til kunden. Og kunden kan så montere nye Isover glashulsprodukter, som indeholder op til 75% genbrugsglas.